Jeg gik rundt og havde nederen og kederen på, og vidste ikke lige, hvilken vej jeg skulle gå. Da en fyr, der hedder Mugge, kom hen og sagde hej. Du skal bare prøve fritid for dig. Fritid for mig? Hvad pokker er det? Han sagde, kom med min ven, så skal du se. Så gik vi over til et sted, der hedder Multihallen, og jeg skal love for de galen. En på skallen, flyouts og kæmpe skaterbaner, og en masse seje skater og seje bananer. Tog straks en tur på mit board, og for at gøre en lang snak kort, synes jeg, Multihallen holder for hårdt. Ja, yeah, Multihallen holder for hårdt, for vi kan hygge, og vi har lune på mine steder i Rødovre Kommune. Og vi har e-sport og ridehold og masser af cola, som er dejlig kold. Så lige meget, hvor kommer fra, at døren åben, og yes, vi er klar. Milestedet, ungdomsklub, kom og giv din fritid et skub. Et ordentligt, alvorligt skub, jeg fattede ikke en meter. Wow, nogle sygt fede aktiviteter. DJ-værksted og øvelokale. Dus med dyr og et flink personale. Jeg gav den som airhockeymester, og hørte, de holdt nogle vildt fede fester. Et par homies kom hen og spurgte mig, om jeg havde lyst til at høre noget helt vildt sejt. Hvis du vil prøve noget, der har nosser, skal du da køre på en rigtig krosser. Du skal på Vestvolden. Vi siger Vestvoldens motocrossklub. Og det var fede lianer at køre rundt på Vestvoldens baner. Nye kammerater, og jeg hyggede mig. Hej, de havde bagt den bedste kage, jeg har smagt. I næste uge vil jeg spille badminton eller gøre en god figur på en bowlingtur. For vi kan hygge, og vi har lune på mine steder i Rødovre Kommune. Vi har syning og hockeyhold og masser af cola, som er mega kold. Så lige meget, hvor du kommer fra, er døren åben, og yes, vi er klar. Mine stedet ungdomsklub, kom og giv din fritid et skub. Et ordentligt, alvorligt skub. Ej, hvorfor gør det showdance med fritid for dig?